Velkommen til oplæg her og debat selvfølgelig i Sundhedsteltet. Mit navn er Karen Helene Hjort, og til daglig er jeg på skærmen på TV2 News. Og i dag har jeg fået lov at komme på græs herovre på Bornholm, og det er jeg mega glad for. Det er dejligt at være her. Jeg har glædet mig til det. Her på scenen, der får jeg jo selskab i løbet af den næste times tid af nogle af de absolut mest relevante og kompetente mennesker til at når det gælder at debattere en af de mest udbredte kroniske sygdomme herhjemme, nemlig type 1-diabetes. Vores debat kommer jo til at handle om screening for type 1-diabetes, fordi den gode nyhed er her anno 2023, at der jo faktisk er noget at gøre. Der findes jo medicin nu i modsætning til tidligere, som kan udskyde diagnosen og også behovet for behandling. Spørgsmålet er jo så bare, om det virker godt nok til, at man vil begynde at indføre screening for det, med alt hvad det jo medfører af både økonomiske og menneskelige omkostninger. Lidt om, hvem det er, der står for debatten. Altså udover mig, der står her og taler, så er det jo Interreg, ØKS-projektet, DIA Union. Godt, jamen tusind tak. Som sagt så hedder jeg Jesper og er børnelæge til daglig. Arbejder ude på børneafdelingen i Herlev og på Steno Diabetes Center i København. Og type 1-diabetes er jo en sygdom, som har stor indflydelse på dem, der får det. Det er en sygdom, som påvirker dagligdagen rigtig meget. Det kræver rigtig mange investeringer i at måle sit blodsukker og justere det. Og det er rigtig vigtigt at sikre, at man får et blodsukker tæt på det normale, fordi et normalt blodsukker er der, hvor kroppen har det bedst. Den måde, vi opfatter på og ved, at man udvikler diabetes, er vigtigt at forstå for den her debat, fordi vi kan faktisk godt finde ud af, hvem der er i risiko for at udvikle sygdommen, inden man rigtig får symptomer på, at blodsukker ligger højt. Og det er det, I kan se i den her figur, hvor der er en blå trappe ned, og så er der en lang rød fase. Og det er faktisk først helt henne i den, der hedder fase 3, på den røde, hvor I kan se, at man faktisk i dag kan finde ud af, at man har diabetes. Det er der, børnene kommer ind med diabetes, med de klassiske symptomer på, at blodsukker ligger højt, med de tisser meget, de drikker meget, har tabt sig i vægt, og man starter behandling med insulin op. I dag kan vi faktisk finde dem allerede helt i den første fase, hvor man kan se, at de begynder at få det, vi kalder autoantistoffer, og på et tidspunkt hen i fase 2, så har de både autoantistoffer og begyndende påvirkning af sukkerstofskiftet. Og det er der, vi gerne vil fange dem allerede, inden at de går hen og får den klassiske form for diabetes, eller typiske, hvor vi finder dem i dag, nemlig hen i stadie 3. Så ideen er simpelthen at gå ud og screene de her mennesker for, om de har antistoffer eller ej. I kan også se øverst oppe i den blå oppe, at der er også noget arvelighed i det. Der er nogle gener, som øger risikoen og sandsynligheden for, at man udvikler diabetes, og det kan man også screene for. Så planen er lidt, at man laver sådan en dobbeltscreening. Man laver dels noget screening på genetikken, og man har den risiko, der er for at udvikle diabetes, og så følger dem, og kan følge dem blandt andet med, som de har de her autoantistoffer, om de udvikler sig, og jo flere af de antistoffer, der er, jo større bliver risikoen for, at man ender henne i fase 3, eller stadie 3, hvor man så får den klassiske form for diabetes, der kræver behandling. Så budskabet her, det er, at det er muligt i dag at finde dem, der er i høj risiko for at få diabetes. Vi har mulighed for at finde dem, vi har også mulighed for at finde dem på et tidligt tidspunkt, og der kommer i dag flere og flere lægemidler, der er på vej til, der kan bremse den her proces, og der bliver også udviklet lægemidler, der formentlig på sigt kan hjælpe med at regenerere nogle af de her evner til at lave insulin. Så det er mit oplæg til diskussionen i dag. Lad mig starte med lige at få præsenteret de gode mennesker her. Ved siden af Jesper har vi Tine Filkes, som jo her er både case, fordi Tine har selv type 1-diabetes, men også jo tænketank for diabetes for kvinde. Og så har vi Sisse Marie Velling, sundheds- og omsorgsborgmester i København. Så har vi Thomas Søbjerg Petersen, professor i etik ved Roskilde Universitet. Og så har vi Tanja Thybo, forskningschef ved Diabetesforeningen. Velkommen til dig. Og Anders Russkov, næstformand, Dialab. Yes. Dansk Erhvervsbrancheforening for diagnostik. Nu har vi jo ligesom fået grundlaget her for, hvorfor man ønsker at etablere sådan et screeningsprogram. Og det er jo, altså type 1-diabetes er den mest udbredte kroniske sygdom herhjemme. Der er lige nu 34.560
danskere, der har diagnosen, og blandt de nydiagnosticerede herhjemme, der er 40,2% af dem altså børn. Og som vi jo også hørte og fik understreget i oplægget her, som I alle sammen jo også godt ved, men lad os bare lige understrege det en gang til. Det lægger en livsvarig stor byrde, både på patienten, men jo også på patientens omgivelser og familie i særdeleshed, når det er børn, det handler om. Tanja, medicinen, som vi jo også kigger ud ind i nu, den er jo ikke godkendt i Europa endnu, men det er den i USA, og det ser jo lovende ud derovre. Hvilke forhåbninger har du og Diabetesforeningen til den? Den nye medicin, der ser ud til at komme på markedet, det er jo det springende punkt i det her, og det er jo derfor, at et screeningsprogram det begynder at blive interessant, fordi man kan sige, det at screene for noget, man ikke kan gøre noget ved, er jo i sig selv problematisk. Men hvis man med den her medicin, man kan ikke helbrede, men man kan i det mindste udskyde i gennemsnit 2 år, så begynder det at blive rigtig interessant at lave. Hvorfor er det interessant bare at udskyde 2 år? Der er rigtig mange, når de får type 1-diabetes, så kommer de ind med en slem syreforgiftning, fordi man ikke har været opmærksom på det. Hvis man er opmærksom på det, så kan man debutere på en anden måde. Man er forberedt, og man ved også, at hvis man aldrig får den her slemme syreforgiftning, så får man faktisk også en bedre regulering af blodsukkeret på længere sigt. Så på den måde vil der være en gevinst. Og lad os så høre, Tine, fordi det er jo dit liv, det her, vi blandt andet snakker om. Hvad vil det have betydet for dig, og for eksempel have haft mulighed for at udskyde din diagnose? Jeg kan tænke på min søn, som jeg ved har en øget risiko. Ja. Og hvis jeg kunne få en test, ville jeg da tage imod den. Prøv at forklare os, hvor omsejsgribende det er, det her. Jamen, det er et ekstra arbejde. Også selvom vi har moderne teknologi, så kræver det en stor indsats hele dagen igennem. Og passe og pleje det. Og jo ikke dagen igennem, døgnet igennem, ikke? Også om natten. Jo, ja. Det er altid, ja. Så man skal altså ikke tro, at fordi at vi har så gode teknologier, at det er bare ingenting. Og det er hårdt det betyder arbejde. Noget, og det betyder noget, hvornår du får den sygdom. Ja, jeg vil godt supplere. Jeg passer masser af børn og familier, der har type 1-diabetes, og de kommer ind, og dem, der kommer ind, som er i det, vi kalder syreforgiftning, der er nogle, de er jo så dårlige, de skal på intensiv, og de har det der, og de har det virkelig dårligt. Og det er, som også Tanja siger, det er en meget hård start på et diabetesliv, som jo er livslangt, som det er i dag. Og igen, når så man kommer op og snakker med dem på afdelingen, så har familien typisk 3 spørgsmål. Det første er, hvorfor har mit barn fået diabetes? 2, hvordan kommer det til at gå på den lange bane? Og 3, som også Tine siger, og hvad med de søskende, der er derhjemme? Og de vil rigtig gerne have undersøgt dem, for om de også er risiko for at få diabetes. Ikke? Så på den måde, det er, så vi kan finde dem, der er på vej til at få diabetes tidligere, så de undgår syreforgiftningen, og vi måske kan finde de søskende derhjemme, som også kunne være i risiko. Det er et stort ønske fra familiernes side. Anders, hvilke muligheder ser I og Dialab i det her? Hvis vi er i stand til at gå diagnostisere på et tidligere stadie, så kan vi undgå, at vi enten lander i sygdom, eller vi kan udskyde sygdom. Og det kan have nogle enormt samfundsgavnlige effekter, men også, og i allerhøjeste grad, positive effekter for patienterne. Og de patienter, som måske aldrig bliver patienter. Og hvad med dig, Sisse, når du hører det her? Altså man kan sige, grundlæggende i forhold til sådan en screening, så skal man jo altid afveje, hvad er det for en bekymring, man sætter i verden hos de familier, der bliver screenet, og hvad er det for en gavn, det kan give i forhold til dem, man screener. Og derfor er jeg ikke sådan helt fast på, hvad der er den bedste vej at gå i forhold til det her. Men er jo også, altså lytter om også til, at der er kommet rigtig meget ny medicin, og der sker jo rigtig meget lige nu på diabetesområdet. Og spørgsmålet er, om man skal tage en snak om de familier, hvor man i hvert fald har sygdommen i familien, om de ikke skal have mulighed for at få den her screening i første omgang. Som et minimum? Jamen som et minimum, eller måske bare starte der. Overvejelse, Thomas. Man gør sig, du har også siddet i etisk råd tidligere, for at gå i gang med et screeningsprogram for jo en sygdom, man ikke kan kurere. Ja, altså for det første er det en alvorlig sygdom, ikke? Altså livslængden bliver forkortet med cirka 15 år, ikke? Og nu har vi så også en mulighed for at give noget medicin og få noget viden om, at der gør, at vi kan udsætte begyndelsen af den her sygdom. Så det synes jeg, det taler rigtig meget for, at
der er nogle gode etiske argumenter på banen her, især også når folk, der har diabetes tæt inde på livet, også ser det som en stor fordel. En anden fordel ved et screeningsprogram, det er jo, at 90% af dem, der får type 1-diabetes, de har ikke en kendt familie. Så det vil sige, at der er et kæmpe mørketal derude på flere, 1000 mennesker. Var det 35.000 i Danmark, der har det? Ikke? Men der er også mange, der ikke ved, de har det, og de kan også blive hjulpet meget tidligere ved de her screeningsprogrammer og ved medicinen. Og så er det klart, at hele den etiske vinkel på det her, det handler jo meget om, at folk giver samtykke til det her. Det er noget, de virkelig gerne selv vil, og at de her oplysninger, de bliver behandlet med fortrolighed, så vi respekterer privatlivets fred. Det er jo i hvert fald 2 afsindig vigtige værdier omkring det her. Så selvfølgelig, at der er transparent omkring den medicin, som vi skal tage. Ikke? Altså, hvor sikker er den at tage? Hvad er det for nogle bivirkninger, der er? Alt det skal selvfølgelig være overholdt, for at vi kan gå i gang. Det er klart. Lad os prøve at dykke lidt mere ned i selve screeningsprocessen, hvordan den kunne se ud. Jesper Johansen, hvis der nu var frit valg på alle hylder, hvad er det sådan, altså i stor skala, hvis der var åben for alle sluserne, hvordan ser sådan et screeningsprogram så ud i fremtiden? Jeg tror bestemt, at man skal starte helt fra begyndelsen af, altså fra man er nyfødt, og se, er man i risiko eller høj risiko eller ej, og så fokusere på dem, og så blive klogere. Og teknologien er også, at vi kan bruge mindre og mindre blod til at lave de her test for. Fordi teknologien simpelthen bliver bedre? Ja, undersøgelsesteknologien bliver bedre, ikke? Den er blevet så god, så man faktisk kan gøre det derhjemme, så man kan lave en almindelig prik i fingeren, ligesom man måler blodsukker, sætte det på et stykke trækpapir, og sætte den med kuverten, og så kan det blive undersøgt på hospitaler, så man skal ikke ind og snakke med nogen. Så det kan gøres nemt, og de bliver sikre og sikre, de her metoder til at gøre det på. Og så skal man jo følges, og ideen er jo, når man så netop for at mødekomme det etiske problem, der selvfølgelig ligger i, at man så får et svar, der hedder, at du er i risiko, så bliver de jo fuldt hver halve år med test for, hvordan deres blodsukkerregulation eller blodsukkermetabolisme er, med henblik på at se, nu begynder der at ske noget, og nu skal vi gøre noget, og nu skal vi tilbyde behandling osv. Og den anden problem, jeg ser i den her, det er, at det kan jo godt være, at vi ikke har et screeningsprogram, men hvis der så lige pludselig kommer en medicinsk behandling, der rent faktisk er rigtig, rigtig effektiv, så vil der være et kæmpe efterslæb med at finde ud af, hvem er det så, der er risiko. Så skal vi lige pludselig overnight hive en hel masse personer op, som er i høj risiko, og det kan vi jo ikke. Så derfor vil jeg have en løbende screening, hvor man finder nogen, der er på vej til at udvikle det, og der er i dag begyndende stoffer og medicinsk behandling. Det vil helt klart også generere, at der kommer flere og flere, der får den risiko. Og på den måde kan vi sætte ind over for det. Så det skal helst i gang, og det skal helst være nu? Ja, det er vel altså i virkeligheden hønen og ægget. Ja, det er præcis hønen og ægget. Fordi det giver ikke nogen mening at snakke om en behandling, hvis ikke vi diagnostiserer først. Vi er jo nødt til at finde patienterne på det rigtige tidspunkt, for vi kan iværksætte den behandling, som vil være gavnlig for dem. Så fantastisk, hvis muligheden er der, men vi bliver nødt til at screene, ellers så er det sådan set ligegyldigt. Ja. Tanja, jeg kunne godt tænke mig egentlig også at spørge dig, fordi vi er en lille smule inde på det her, også i mit spørgsmål til Thomas før. Men hvorfor er det, man skal screene for en sygdom, som ikke kan kureres? Fordi det er jo normalt den rettesnor, vi har i det her land for screeninger. Ja, og det har du fuldstændig ret i, og jeg tror måske heller ikke nødvendigvis, vi skal starte med at screene alle nyfødte. Men der ligger jo også det i det, at hvis vi skal lære mere om sygdommen, og hvis vi skal lære, hvor man skal sætte ind, og hvis vi skal finde ny medicin, så er vi også nødt til at indsamle nogle oplysninger om alle, som er på vej til at udvikle diabetes. Så vi bliver nødt til at have de her blodprøver fra et større antal mennesker. Ikke bare nogen, der er i familie med nogen, der har type 1-diabetes. Vi skal også have fra nogen, der ikke er i familie, for dem ved vi slet ikke noget om, hvorfor de får sygdommen. Så vi skal måske ikke ud og screene alle, men så i hvert fald have et forskningsprogram, hvor man også har børn med, som ikke har det i familien. Altså... Der er for eksempel det, der hedder ABC-kohorten, hvor man har lavet lignende studier på astmaområdet. Det kunne man måske kigge på og lave en kopi af det for type 1. Der er masser af debatlyst her. Tine, dig først. Jeg synes, det er utrolig vigtigt, at man selv kan bestemme, om man ønsker den information. Og også, at invitationen er åben. For det er jo ikke alle perioder i ens liv, man kan klare sådan en besked. Hvis man lige er blevet skilt, hvad ved jeg, man kan ikke rumme mere. Jeg synes, det er enormt vigtigt, at man selv kan citere fra, og invitationen er åben.
Så synes jeg også, at det er vigtigt, at det offentlige tager over, ikke? Ellers så har du... Så det ikke bliver skævvredet? Ja, så er det folk, der har viden omkring det her, eller kan betale så fra det, ikke? Og når de så kommer tilbage, de kommer så tilbage alligevel i sundhedssystemet på den ene eller på den anden måde. Så det taler i hvert fald for, at hvis vi skal have det, så skal det være gratis og let tilgængeligt, så det ikke kun bliver folk, der ved noget om det, eller har penge på lommen. Anders, du markerede? Kig på det fra et samfundsperspektiv og sige, hvis vi er i stand til at udskyde en sygdom med 2 år, måske op til 5 år, hvad betyder det så rent ressourcemæssigt? Det betyder jo en del, kunne vi jo også se. Det gør det jo, og vi har hørt, at vi mangler sygeplejersker, det bliver der sagt ret ofte. De sundhedsfaglige hænder, hvis de kan man sige, spares, fordi vi er i stand til at kunne diagnostisere tidligere, så har vi også en samfundsgavnlig effekt på den konto. Man kan sige, at diabetes er jo, altså type 1-diabetes er jo en af de sygdomme, der kræver rigtig meget, rigtig mange ressourcer i vores sundhedsvæsen, hvis man skal have en velreguleret type 1-diabetes. Så jeg kan godt forstå, at den økonomiske business case måske kan være rigtig fint, hvad det angår. Altså jeg synes, det er rigtig vigtigt, at der bliver lavet et program, hvor man også tænker psykologien ind i det, og hvad er der af erfaringer fra mennesker, der ved, at de udvikler en sygdom på et tidspunkt. Vi gerne vil undgå, at de bliver. Ja. Og for at finde dem, der er i den risiko for, at de bliver syge, så er vi jo nødt til at finde dem. Og ja, så får de den viden, at du er i risiko, og du måske er på vej. Og det er jo lige præcis dem, der så skal have behandlingen, ikke? Og det kan så godt være, at vi ikke kan få det til at forsvinde helt og ændre det helt, men bare det, at vi kan skyde det, at det bliver nemmere at leve med det, og du opnår blodsukker tættere på det normale, som mange af dem, alle der har diabetes ved, det er enormt vigtigt. Så det er den gevinst, du får. Derfor synes jeg stadigvæk, at et screeningsprogram i forskningsmæssig sammenhæng, det giver mening, fordi vi får ikke den viden, hvis ikke vi opsamler de her prøver og laver den screening, for at vi i fremtiden kan få nogle endnu bedre medicin til at forebygge. Ja, altså at man simpelthen jo også giver en udstrakt hånd og en kæmpestor hjælp til medicinalindustrien ved et screeningsprogram. Ja, så de kunne for eksempel være med til at finansiere det. Det er et bud. Det er klart, at der er de her ulemper ved at vide, om man er i risiko. Men vi har også set, at der er nogle fordele ved det. Det, der er vigtigt der, det er selvfølgelig, at du bliver informeret, før du bliver testet, eller før du får din svar, hvad det er, du eventuelt kan få at vide ved at lade dig teste. Men at du så også selv træffer et valg, altså på baggrund af oplysninger om, hvad kan der komme ud af den her test, hvad er det for nogle typer af oplysninger, du kan få. Så der er selvfølgelig noget rådgivningsarbejde i det, der også skal være på plads. Og måske ved vi ikke, hvordan vi vil reagere. Vel, vi tror ligesom, men det kan jeg da godt klare, ikke? Men det kan man måske ikke. Eller man har måske meget svært ved det. Og så er det selvfølgelig vigtigt, at der også der er nogen, der ligesom griber en, og der er jo så heldigvis også diabetesforeninger og så videre. Det er jo rigtig svært at træffe en beslutning, og det er jo en beslutning, de selv tager, når de er voksne, om de vil have den viden eller ej. Og her træffer vi en beslutning for nogle børn, og det vil være forældrene, der træffer den beslutning. Så jeg kan godt forstå dilemmaet, og vil også sige, hvis jeg var den politiker, der skulle træffe en beslutning om, man skulle i gang at sætte et screeningsprogram, så vil det også være sådan nogle ting, der skulle indgå i det. Det er en afvejning i forhold til, hvad er effekten for de børn og unge, vi finder før tid, i forhold til, hvad genen er for dem, der kommer til at leve med en viden om, at man har en øget risiko for at udvikle sygdommen. Jesper? Jeg er fuldstændig enig. Det kan jo ikke stå alene. Du kan ikke bare sige folk, nu bliver du testet, du har en stor risiko, farvel med dig, du må komme igen, når du bliver tørstig og tisser meget, for så har du fået diabetes. De skal selvfølgelig følges op. Der skal være et opfølgningsprogram for dem, så de kommer og bliver fuldt hele tiden. Og håbet er jo så, at når det så viser sig, at nu begynder der at være uler i mosen, og de er ved at udvikle det, så har vi noget at tilbyde, så man kan forhindre, at de får det på den lange bane i den ideelle verden. Det vil ikke være det første stof, det kan det ikke gøre, men det kan i hvert fald forhåbentlig forhale processen. Så de skal jo ikke bare have at vide, at de har en risiko, de skal følges og hjælpes og have afklarende spørgsmål, og så må tiden forhåbentlig være, at der udvikles mere og mere muligheder for at hjælpe de her risikoindivider, i fald de skulle begynde at få deres sygdom. Tine, har du noget her? For det var jo vel i virkeligheden præcis også dit afsæt for at sige, at det skal være frivilligt, og der skal være noget støtte op omkring det her. Altså, hvad jeg ved fra litteraturen, så er der både studier, der viser det ene og det andet. Altså, at nogen virkelig får dårligere livskvalitet af det.
Så jeg vil gerne spørge dig, hvad er erfaringen? Erfaringen er bare for det, vi hører fra de svenske studier, og for også de tyske studier, og i Finland det samme, det er, at folk er generelt rigtig glade for det, fordi de ved, at der bliver taget hånd om det. Enten at de får at vide, at de går fri, eller at de, hvis de skulle komme, så har de nogen, der passer på dem fra start af, og de kommer ikke ind i den her svære syreforgiftning, som vi ser. Den kan falde fra måske, i Danmark er det omkring, i hvert fald på børneområdet, 25-30%, der kommer i varierende grader af syreforgiftning. Heldigvis de færreste er rigtig alvorligt syge, men det falder typisk til omkring 3-5%. Og det er, som også der blev nævnt før, væsentligt nemmere, når nu det er som det er, at starte ud med en behandling, hvor man kommer ind, og man har det godt, og man ikke har det alt det akutte indover. Når man snakker screening, så taler man jo også tit i alle mulige andre henseender i hvert fald om risiko for overbehandling. Er der en risiko for det? Nej, det tænker jeg ikke, for vi ved, at hvis man har en høj risiko, eller 2 antistoffer positive, så vil sandsynligheden eller risikoen for at udvikle diabetes, den vil ligge på omkring 90% inden for 10 år. Og vi behandler jo ikke før vi ved, at de begynder at ændre sukkerstofskiftet, sådan så at de faktisk er ved at skride. Jeg skal til at finde en afrunding. Thomas, kan du i dag stå med det, vi ved nu, med det, vi har debatteret indtil videre, den viden, vi har her, vil du kunne give din etiske anbefaling til sådan et screeningsprogram? Ja, umiddelbart vil jeg sige ja, medmindre vi virkelig kan bruge pengene meget bedre et andet sted, så vil jeg faktisk sige, at det er etisk forkert ikke at iværksætte sådan et program her, fordi vi netop kan afhjælpe en masse lidelse. Det skal selvfølgelig være helt fortroligt, og det skal være et informeret samtykke, og det skal være transparent, hvad der foregår, og folk skal have hjælp og rådgivning undervejs. Tine, hvad siger du? Fordi jeg har fornemmet sådan lidt på den ene side, lidt på den anden side fra dig. Nej, jeg synes, vi skal iværksætte det. Jeg synes bare, man selv som borger skal have lov at bestemme, om man vil leve med den viden eller ej. Og så synes jeg også, man skal prøve at finde mere viden om, hvordan kan man lave et program, så folk kan håndtere den viden. Tanja, hvornår så du så gerne, at sådan en storstilet screening kom i gang, og jo på sigt kommer dine medlemmer til gode og til gavn? Jamen altså, jeg tror stadigvæk, jeg lægger mig der, hvor at et screeningsprogram som et forskningsprogram, jeg er nok ikke på at screene alle nyfødte endnu. Men hvis du spørger om, hvornår jeg så er det... Og det skal jo så retfærdighed siges. Det er jo heller ikke det, de her union arbejder for lige nu, men på sigt. Nej. Men at screene, altså... man kan via e-boks eller altså tilfældigt udvalgte nyfødte, og også samtidig også screene nogen, der er for høj risiko, fordi de er søskende, og have det som et forskningsprogram. Det vil jeg sige i morgen. Hvad skal der til, før det sker? Ja, der skal de her forskningsprogrammer op og køre. Så hurtigt som muligt. Og set fra politisk perspektiv, hvad skal der til? Jamen grundlæggende så er forskningsprogrammer heldigvis ikke noget, som politikere skal beslutte for. Nej, men på et eller andet tidspunkt, så bliver det jo en politisk beslutning. Så bliver det en beslutning. Jamen hvis det ikke viser gode takter, og man kan få styr på de etiske ting, så synes jeg, det er fornuftigt at kunne screene. Det er en meget voldsom sygdom at have for de mennesker, der får den. Men det vil altid også være en økonomisk afvejning for mig, altså som Tanja også sagde. Altså for mig ligger det øverst på ønskesedlen, at vi sørger for, at alle type 1-diabetikere har sensorbaserede glukosemålere. Men jeg forstår også godt i forhold til et forskningsperspektiv, at det her det er et rigtig spændende område at gå videre med. Tusind tak skal I have alle sammen. Tusind tak til jer også for gode spørgsmål. Godt folkemøde.